Hvad så alle sammen, og velkommen til dagens nyhedsvideo. Arsenal, de går klar til at forbedre deres bud på Dan Bentley. Okay. Og ja, Tavares, det bliver en sgu en hero i går. Han skifter til Lazio på en 5-årig kontrakt, og vi får 9 millioner euro, plus vi får en vedsættelse på ham. Nogen så var det. Så han blev ikke udlånt. Han blev sgu solgt. Det var også det, vi skulle være. Første salg på Arsenal. Og hvad der var i her, der var simpelthen betalt 1,6 millioner euro bare til en kvinde, så hun skal droppe sin sådan. Hun har jo sagt, at han jeg har begået voldtægt mod hende. Og der har han valgt at prøve at betale hende til, at hun ikke skal sige. Det er ikke så godt for Benita. Og papirarbejdet er færdigt til det lap skiftet til Ipswich. 1 million pund bliver det 5 millioner pund i add-on og 20% nedsatsfunktion. For set. Nu er jeg meget fuldt fokuseret efter at signe direkte efter de fik signet Xirxi i går. Og den kommer vi til lidt senere. Der kommer nok en masse om Xirxi, men jeg tænker, vi reagerer på det, når Romano kommer. Det skete lige efter, jeg uploadede i går, at Xirxi skiftede. Så den kommer vi jo til. Men Neko går tilbage til Red Bull Salzburg den sommer. Han har nu tilbage i sin aftale i Al-Nassr. Okay. Juventus har offret United en chance på at få Chiesa. Ja. Leung vil signe en 16-årig Alejandro Gomez Rodríguez for en fri, efter han forlod sig af hampen. De har vundet ræset over mange italienske og engelske klubber. Ja. Tosun er meget tæt på tøjpøl for en Abachi på en fri for besigte. Tidligere er Everton spiller. Og en stakke forlænger sgu 2 år med Inter. Efter han vandt en Scudetto med dem. PSG har budt 70 millioner euro på João Neves, hvor United kun har budt 60. Benfica vil gerne have det her noget tættere på hans fribeløb. Han har en fribeløb for 120 millioner euro. De vil gerne have bud, der lidt tættere på det. Altså, United har budt det halve af hans fribeløb for at få PSG næsten det samme. Altså. Arsenal har budt 400.000 pund plus bonusser på Ajax 18-årige målmand Thomas Stedford. Okay. Ja, og Lukonia, den er også here we go. Det bliver sgu da udlånt med en, jeg tror det var 12 millioner euro i en klausul, de kan købe på næste sommer. Lukonia. Og vi købte ham for 17, så ham går vel til en minus på. Sådan det er det. Arsene vil gerne tegne 3 nye målmand den her sommer. Raja, og så hvis Ramsdale går, så vil de gerne have Johan Garcia. Og så vil der også komme en tredje. Som kunne være. Fordi, ja, og det er fordi, de har fået signet Raja. Og så hvis Ramsdale går, så signer vi Johan Garcia. Og så hvis vi låner Carl Heine ud, så vil vi gerne have Tommy Sedford. Og Madrid eller United, de vil helst stille ham til United. Fordi United har budt 50 millioner euro. Og Real har kun budt 40. Han vil så helst tælle Real. Ja. Men ja, de vil selvfølgelig helst sælge ham til United. Wolf har afvist et bud fra Marseille på Wang. De siger, at han ikke er til salg. Okay. Okay, 68.000 Bayern-fans har prøvet at gøre, så de lige ikke forlader klubben, selvom Bayern legit. Altså, de bruger ikke engang Kim In Jae, som det sagde sidste år. Der er jo på udlån, jeg tror ikke, de signer ham permanent. Men, ja. Så de har signet i to fra Stuttgart, og de kommer også til at signe Jonathan Tah. Bayern. De har også Upamecano fra Leverkusen, og de har også Upamecano. Så, ja, to. Klub Wankens.
Hvad siger vi? City, Real, Bayern, Liverpool. Hvordan er Liverpool? Roma? Hvad? Nummer 5, det er virkelig lidt svært. PSG, Villarreal, Dortmund, Chelsea, Inter, Leverkusen, PSG, nej, ikke PSG, Porto, Leipzig, United, Benfica, West Ham, Atletico, Barca, Arsenal. Hvordan er United, Chelsea over Arsenal? Ja, Atalanta, Napoli, Milan, Juventus, Sevilla, Club Brugge, Ajax, Feyenoord, Rangers, Sociedad, Frankfurt. Elendig liste. Den gav ingen mening. Ah, okay. Det gav ikke særlig meget mening, den liste der. Ja, Aliti har tæt på at signe Diaby. Som Villa eller signet sidste år for Liverpool. Men ja, hvad er det? Aliti har talt også med en Casemiro. Milan og Newcastle er interesseret i Salzburg 23-årige centerback Pavlovic. Ham kender jeg kun for, at han fik en touch i FIFA. Så Guardiola signer en 4-årig aftale med Southampton. 7 millioner. Euro bliver den til. Har en ny højreback for dem. Matteo Pellegrino forlænger sin kontrakt med 4 år med 3 år med Bayern, og så bjørner han Austria Wien på en del lån. Werner Como vil gerne have Alberto Moreno på en fri fra Villarreal. Så må spille lidt Liverpool. Liverpool. Så, altså, det er ikke særlig meget, synes jeg, at vi har. De sidste 5 år har han kun misset 13 kampe for Sociedad. På de sidste 5 år har han kun misset 13 kampe. Det er en, der ikke er særlig mange skadeskampe. Og nogle af dem nok også, fordi han skulle spille med en anden, fordi de vil gerne spare ham lidt. Det har nok også været. Men de vil kun have 27,5 millioner pund. Det er altså det samme, som vi sagde, som Sars for hende. Så det er altså fint. Det er jo samme alder, som Sars. Det er over yngre, tror jeg. West Ham vil gerne beholde deres 16. Ja. Jeg skal sige, det er værd med ham. Bare ja. 12 millioner på. Vi får en 25% videre salgsklausul. Det er godt. Og så, ja. Ej, Tony er på, ja, sådan er det på grund af, Højlund er jo deres angreb, og Sirksi bliver deres backup, men på grund af Sirksi også kan spille andre positioner op foran, så vil de gerne prøve at få Ivan Tony ind op. Åbenbart. Sammen med, at de gerne vil have De Ligt og Chauvelin, hvis de kommer bruge mange, de kommer til at bruge mange point. Og ja, i dag er der, hvad hedder det, Magical for Sirksi. Palace vil ikke sælge Esa til United eller Tottenham, vi vil have beholde ham. Giver mening. Ja, og efter han var ved at blive fyret mod Slovakiet, så Bellingham redder hans røv og Kane. Så vil de gerne forlænge med ham til VM næste gang. Hvad hedder han? Southgate. Chelsea og Villa vil gerne have, de fører rent med Bayern. Skulle faktisk nu. Jeg tror, det er Hoffenheim. Ja, Hoffenheim er ikke han. Han var også med til EM, men jeg tror ikke, han fik et million. United vil gerne have Calhanoglu, som bliver 45 millioner. Ikke endnu en United mand. Og Barca får at signe Nico Williams efter EM-finalen. De har allerede aftalt med om en 5 år. Tak. Så vi skal bare lige have prisen på plads. Og Martial har afvist en masse klubber, men nu er Como en af de klubber, som prøver at få ham. Og de har jo ved at få Varane og Alberto Moreno. Og nu også Martial. De får mange af de der. De første har nogen til de rykker op. Det er jo Paco Gras, der træner. Og så er der bare alle dem, som er afdanket. Masser af erfaring. PSG har brugt 170 millioner på en Porsche, men det koster spil her, men dem vil også vel afvind, fordi det kun vil sælge. Og Simon Aleti har prøvet at få Fekir ind. Ja. United vil prøve at lave et chok move for Xavi Simons. Så United, kom on. Morata har givet grønt lys til AC Milan. Okay. Ja, de må være, han bliver en sæson mere i Benfica. Og Ligi har og Marquinhos har kontakt.
Savic ser også ud til at forlade, og Lazio har også kun et år med sin kontrakt. Nu kan jo tage til ved Sejl Bruno, hvor de kommende dage for 25 millioner euro. Bonus og Aouar er tæt på at skifte til Alicia Haaland. De går nok meget aktive Alicia. Ja, Benfica signer bedste og Heidenheim. Min venstre kant. Leeds har signet Wotherwell på en års kontrakt for Borne på et lån. Ja. Ja, Fabrizio kan måske komme med i FC24 karrieremål af en eller anden grund. Ja. Hvor er jeg villig til at lade Coman gå? Det vil han have 50 millioner euro. Han fik 15 minutter til EM. Han skal 50-60, det virker lidt overpriced. Måske 40, vil jeg sige. Det er der. Ja, og det er jo vildt City vil lade, hvad hedder det, Cancelo gå for mindre end 20 millioner pund, vil det lade ham gå for. Det er godt nok billigt. Højre bak kan også spille venstre bak, men det er begge baks. Det er natværende, men ja, Bellingham bliver en ny coverstar. Han kommer på forsiden af... Atalanta har budt på, på Celtics Matt O'Reilly. Fordi de tænker, at fordi Juventus skal også klar til at byde første gang Gubmeier, så skal vi have en ny. Men de er stadig ikke tæt på selv, hvad Chelsea vil have for ham. Samu Moren ser ud til at blive i Lazio efter sådan. Ja, de afviste jo bud på 40 fra Chelsea. Chelsea også gået videre til Bayern. Men det kunne få samme. Og det er til at blive. Brandt bliver i nummer 10 selvfølgelig efter Reus er gået. Van de Beek tager til Girona. Der har vi den. CXC bliver en here we go. De vælger ikke at bruge en tvivlsoption på 34. De betaler i stedet for 42,5 millioner euro på en 5-årig kontrakt med en extension til han kan få en 6-årig. Og så betaler de over 3 år. Det er jo lidt færdigt. Det er klogt af dem i hvert fald. Og der er også 100, over 100.000 fans, der allerede købt billet til jer. Der er i kø til at prøve at se Mbappes præsentation 2 dage efter en eller på tirsdag. Ja, det var det. Det var en lille kort video, der var på. Der var lige en sexy. Men ellers har der faktisk ikke set så meget, så hvad er den korteste? Det er det med næste video. I må have det godt ud. Hej.